Hej. Jeg sidder på et bjerg. Det er godt nok lidt længe siden, jeg har lavet en video sidst. Men det er den 4. juli. Og jeg er i Norge igen. Og jeg har lige lavet mit første solo bjergbestigning. Så jeg sidder på en halvhøj tinde. Jeg havde besluttet mig for, at jeg skulle bestige 3 bjerge på den her tur, fordi jeg er her i 7 dage. Og så udpegede jeg mig et par stykker. Og jeg har så været oppe på 2 af dem nu. Det er nummer 2. Så det her, det er nok det højeste, jeg har været alene. Og der er pænt langt ned. Jeg tror, jeg er 1 kilometer op eller sådan et eller andet. Men jeg kan da lige prøve at vise jer det. Så ham derovre, det var så nummer 2, jeg gerne ville, eller nummer 3, jeg gerne ville op på. Men der er jo altid en anden tinde, og så når man kommer herop, ikke, så er der jo fandme mange, der er højere. Den derovre for eksempel. Den kunne også være lækker at komme op på. Men det vil så stille og roligt finde ud af, når det er sommer og den slags, det er, at det der sne, I kan se, det er slush ice, det er ikke til at jogge rundt i. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Men vi bor en halv kilometers penge i den her retning i forhold til de der gårde, der ligger dernede. Der er der sådan nogle alpehytter heroppe på siden. Og det er så på et eller andet skiresort, det her. Så herovre bagved. Så jeg ved ikke, om I kan se. Det kan I sgu godt se. Der er en lift op. Og jeg siger, haha, jeg er højere end den øverste lift. Men den er så derovre. Så fuck mig. Men sådan er det jo, når man kravler op på den anden side af bjerget, ikke? Så man tage så meget fejl. Men jeg stod og kiggede ned på det der tårn der i dag. Og så tænkte, deroppe, der kommer jeg godt nok aldrig. Vi tager et, der er længere nede. Men ja, sådan er det. Nå, jeg så håber, jeg har det godt, fordi lige nu har jeg det rigtig godt. Vi ses.